Hej, mit navn er Tue Lodal. Jeg er sygeplejerske i Level Health APS. Jeg vil nu tage dig igennem en demonstration af Level Borger. Plejepersonalet og sundhedspersonalet ude i kommunen har deres tablet eller mobiltelefon, alt efter hvad det er for nogle devices, man bruger. Når de er med derud, så trykker de på appen, finder den borger, som de står overfor. Det her tilfælde er Finn. Man bliver spurgt til sikker patientidentifikation, godkender, såfremt det er borgeren, og starter sit besøg. Svarer på de prædefinerede spørgsmål om borgeren får ilt. Det gør jeg ikke, nej. Jeg måler et tryk i venstre arm og vurderer borgeren til at være habituel. Så bekræfter jeg besøget, og så bliver jeg spurgt til, hvad det er for nogle parametre, jeg vil måle via Bluetooth. I det her tilfælde, der har jeg i min topstaske alt undtagen vægt. Den laver jeg manuelt. OK. Og i det jeg siger OK, så begynder vores teknologi ligesom at sniffe efter de Bluetooth-enheder, der er koblet op på løsningen. Jeg starter lidt med at tænde min blodtryksmåler, som jeg har sat på min overarm. Og så tiger jeg lige stille, mens jeg måler de andre også, ellers så kan det være ret svært at få et korrekt blodtryk. Så blodtrykket ind. Jeg kan se, at saturationen er meget lav, så den gentager jeg lige igen. Som I kan se på displayet, så er de målinger, jeg har fået nu, de er gået ind. Men jeg vil faktisk gerne måle en saturation igen. Og der er måske lige rigeligt lavt at have 95 i sat, når man er forventet sund og rask, hvilket jeg antager at være. Okay, der er noget, der virker lidt mere normalt. Jeg binder og venter på gardien 98 og en puls på 60. Det kan vi godt leve med. Respirationsfrekvensen er stadig manuel, så den skal stadig indtastes. Nu er alle værdier klar til at blive sendt ind, og i det jeg gør det, trykker jeg selv målinger. Og så får jeg det her overbliksbillede op, hvor at se heroppe i toppen, der er en topscore, som så i tilfælde er 0, og så det billede, som er blevet målt her i denne demonstration. Jeg kan vælge at måle igen, hvis det er det, jeg vil. Hvis der er noget, hvor jeg tænker, at det ikke var godt nok, det er der ikke her. Så jeg vælger at afslutte. Og i det, jeg trykker afslut, så bliver data overført direkte til omsorgsjournalen, således at det er dokumenteret præcis, korrekt og tidstro. Det var egentlig meget kort en demonstration af Level Borger. Hvis du har flere spørgsmål, eller nogle spørgsmål, så er du meget velkommen til at kontakte mig.